Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, der skal vi lave en musikvideo. Og ja, vi bliver til grin på hele vores skole. Vi skal lave musikvideo til Santa Tell Me If You. Det du lige sidder i. Ja, vi kan ikke finde på andet til anden alder. Jo, det kunne vi godt. Nej, det ikke. Nej, jo. Det er nemlig ikke lige det, hun har været. Undskyld. Så så lad os så bare komme i gang. Den dårligste video, du har lavet. Den bedste video. Bedste video, du har lavet. Godt, det er ikke min idé. Vi vil prøve at gøre det så godt, vi overhovedet kan. Starter ud sådan her. Men det er rigtigt. Okay. Ja, vi står og danser. Så det er sådan, det der, vi lige skal finde ud af, sådan der. Fordi der skal jo være noget. Ja, så vi kunne måske stå sådan her. Og så ja. kunne vi ikke lave en dans eller et eller andet? Nej. Med nissehuer, hvor vi så sådan her. Ja, det er sådan her. Nej, Gulli, det er min. Du ved, hvad det er. Jeg vil lige prøve den. Okay, god. Men for mig nu. Ja, du kan spørge Malie, om hun har en. Yes. Jeg ved, nej. Ja, okay, så vi den. Det kan være, de har haft med en mindre. Små unge, laver de. Jeg tror, de skal. Okay. Så ja, vi kommer lige til at gøre det hele inden for i dag. Fordi det er godt, det der. Vi har lige fået den syge CD. Vi har tænkt os, at vi står sådan og danser. Det. 1, 2. Og så skifter vi sådan lige pludselig bare tøj. Ja, så mens vi står og danser, sådan, så kan vi være, at vi skal tage her. Og så danser vi bare videre. Det ser sejt ud. Det ser sejt ud. Okay, vi har fundet ud af, hvad vi gør i første scene. Ja. Anden forsøg. Første scene. Det ligner bare, jeg sådan er noget danser. Du står sådan her. Vi gør det altså forskellige veje. Vi sådan prøver at matche det lidt og lave det lidt julet. Nu er vi nødt til at skulle skifte sådan vinkler. Okay, det der skal gøre nu, det er, at vi skal sådan til at lave et klip, hvor vi sådan vågner sådan for sengen. Og så har vi tænkt os at sætte en iPad herop i mit vindue. Ej, der røg min lille drømmefanger. Ja, super fedt. Så ja, vi skal bare lige se, om det fungerer. Så, det er kraftigt perfekt. Det bliver kraftigt ikke meget bedre end det her. Det er perfekt, det der. Nu har vi lige fået filmet det der, hvor vi lå og sov.